Og jeg ville jo prøve at være up to date og gå ind på maskineriet herovre. Nå ja. For at sikre mig, hvad er det, det betyder. Vi har jo ikke ham Madsen med. Nå. Han er faldet et hul i Jylland. Nej, det er han ikke. Det er han ikke. Fordi han er jo vores guide her i det høje. Du siger der noget, Bent. Ja, fordi hvorfor beder vi? Er det det, der er hvededag? Nej, det er ikke hvededag, vel? Næ, men nu skal du bare se. Ja, 3, det kan da gå så meget. Besked, nej, var det en anden? De sagde, det er Anders. Hey, Anders. Ja, du lytter til fredagsshowet. Vi bliver ved i små halvanden time nu. Og hvis du ikke kan få vejret, så tag en maske på, og så krig ind i spejlet. Og til gengæld, så skal vi synge en sang for dig imens. Ja, det er jo Lars. Hey! Der kan du bare se, Bens. Nu skal du høre, Lars P.M. Det var, hvad hedder det, åsyn, eller hvad fanden? Ja, fordi Bens, han var ved at afsynge hvide låge med Gustav Winkler. Nej. Jamen altså, sikke dog, Ben. Altså, du spiller meget godt musik. Og du spiller klassisk og andre gode sager, når du spiller i Nørrebro. Det er det rigtigt. Altså, så nu glæder jeg mig til sådan en god Gustav Winkler dag der, når jeg så er derovre, så jeg kan nyde radio speaket for dig og den gode musik, sådan en god dag. Men tilbage til det alvorlige. Du havde spørgsmål til Lars, Ben. Det er derfor, vi ringer til. Lars, jeg har jo et god eftermiddag til dig. Tak skal I have. Mange tak. Ikke hvorfor vi er her, men hvorfor er den dag her? Stor bededag. Jamen altså, stor bededag. Jamen altså, den er jo kommet ind sådan for en 300 år siden, og den blev jo lagt op sådan, fordi at kongen på det tidspunkt, han synes, at landet var i så stor krise, så han opfordrede sine folk, landets borgere i Danmark, til at gå i bøn for krisen og for landet op. Og det skete jo. Og det har de sikkert også gjort i vid udstrækning i de følgende år derfra. I dag så er det jo sådan lidt mere en havedag, familiedag. Ja. Men altså dagen i sig selv er en bønnedag, hvor vi skal bruge tid på at bede og måske faste, hvis man vil det. Og lægge frem tingene og landet og folk og vores situation frem på Gud, så han kan hjælpe os. Men jeg har også... Det er stor bededag. Ja. Men jeg har også hørt en anden version af den samme virkelighed, at det var, at kongen på det tidspunkt, så synes han, at der var alt for mange helligdage. Så skulle man bede til det, og så var der kun halv arbejdstid, og så skulle man... Så derfor slog han enormt mange af helligdagene sammen, så kaldte han det store bededag. Så kunne man klare 28 forskellige pauser. Ja. Det er rigtigt. Han er gået sin søndagsskole. Det er rigtigt, Ben. Altså, det er fantastisk. Altså, sikkert dog, vi kan komme rundt om det på en vældig god måde. Søndagsskolen. Sådan i et fredagsshow. Søndagsskolelærer og det hele er til stede. Jamen altså, faktisk, så havde vi mange helligdage, og så synes man, i stedet for, at man som skulle bremse op i samfundet næsten hver anden dag, så sagde man, vi laver en stor bededag, hvor hele Danmark faster og beder. Store bededag. Tror du, jeg vil have en chance ude i Fælleparken som bedemand? Jeg tror det. Altså, men altså, der er en chance for det. Fællepanken, der skal også andre ting. Så træk. Som du kan, Alexander. Men det er dejligt, at du er med. Det må jeg sige. Vi er så glade for, Lars. Vi har altid kan regne med dig. Det kan jeg godt sige dig. Hele redaktionen er glade for det. Jamen, jeg er også vældig glad for jer. Jeg sidder jo og hygger mig med jeres show her. Og arbejder på min næste tur til Israel. Og jeg er i baggrunden, så man kan jo næsten forestille sig jo. Ej, hvor vi nærmer vi os hen. Stor bededag, den spørger. Men hvordan gik jeres 3 ugers Tour de France der? Ja, det var korset. Ja, du tænker på korset. Jamen, det gik jo for trinligt. Altså, og manden, han er jo ikke med. Han er bare træt, så han Moses ved korset. Han er taget til Bornholm på ferie. Nå. Og nu vandrer han rundt derovre hver morgen i flere timer, dog uden kors. Men han har sin lille hund med, og sin hustru, hun hygger sig i varmen derhjemme på brændeovnen og venter på, at han kommer hjem. Og varmer op til, at næste korstog starter her den 9. juni. Han kunne måske få flere lytter, hvis han gik ud i Ekodalen og så prædikede der. Jamen, jeg tænkte faktisk på, at det kunne være flot at lave fredagsshow dernede samtidig med, at han
havde et møde der. Vi må bare håbe på solskin og dejlig varme. Moses på bjerget! Ja, når Moses ikke vil komme til bjerget, så må fredagsjøet jo komme til Moses. Jamen nemlig. Altså, hvad gør vi ikke for at være sammen med gode mennesker, ikke? Ja, og jeg kan lige sige, Lars, vi er simpelthen studiefyldt. Vi har Florian Fastina direkte fra Jesolo i Italien. Han har drinks med til os alt muligt i dag. Nej, og så er jeg der ikke. Det er jo, det er jo ikke, det er jo som sådan ikke vores problem. Men nu hørte jeg jo, at du vidste meget om Stor Bededag og så videre. Og jeg fik ikke det hele med, så jeg skal spørge, med far for, at det spørgsmål allerede er blevet stillet. Hvordan hænger det sammen med vederne? Nå! Uha, ja. Altså, der mangler jeg lidt der. Men altså, vederne, de kommer jo ind, og man burde jo lige slå op på nettet og lige få den præcise betydning af, hvorfor har vi veder på sådan en fantastisk dag. Og det hørte jeg faktisk på i går. Men jeg blev for lidt mærke i det. Ah. Men altså, der står her på nettet her, at det er noget med en tradition. Mm-hmm. Og hvornår spiser vi veder? Traditionen Stor Bededag skyldes ifølge Museuminstituttet på Sønderborg Slot, at eksperter i det danske kloster, Skikke Inger Andreasen, er vi danskere utrolig glade for traditioner, og det er med mad at gøre. Og så sniger der altså veder ind, og det er en lang forklaring. Uh-huh. Jeg vil næsten hellere at den her, den vil jeg lade stå. Ja, det synes jeg. og lade det gå over til bagermester og bagerforretninger og svare på den. Så hvis I nu derude sidder og siger, at den der Lars der, det har han ikke lige styr på. Jamen, det er en god anledning til at bevæge jer ud, finde den nærmeste bager, og så gå ind og sige, jeg vil gerne have en veder, eller to, eller tre, og så må I håbe, I ikke får et får, at de bliver handkøn der, og så bare får et brød. Men altså, og så få historien der. Spiste du veder i går aftes, Lars? Nej, jeg afstod for det og nøjes med og bare noget ganske almindelig dansk bøf eller sådan noget. Nå, okay, det er også bedre. Jeg gik på græsk restaurant. Ja, altså ved du, jeg havde gået med dig, hvis jeg var der. Ja, det kunne være hyggeligt. Jamen altså, Lars, det var jo super dejligt, at vi lige kunne ringe til dig. Det er vi altid glade for. Ja. Det bringer lyset frem i studiet. Den moderne plæver. Jamen altså, I er jo lys alle sammen. Og sammen med jer, så skinner det bare lidt stærkere. Så fyr den af derinde og varm op til en fantastisk weekend. Nu har folk jo haft tid til at slappe af og få en morfar, så jeg kan tro, at der bliver varmt i gaderne i aftes her til aften med alle de dejlige mennesker, der skal ud og feste og fyr det af. Ja, det tror jeg også. Jeg ser billeder af min kusine er i Fælledparken, og der ser ud til at være dejligt mange mennesker. Nå, så det er bare ude med jer alle sammen. Ja! Københavner. Og det er lige det. Og der, du har lige fået et navn her, Alexander, den moderne pjerret. Fantastisk, altså. Det nye navn til mig. Jamen, at her barn har mange navne. Jeg skal nok finde et til den herre selv. Det vil vi glæde os til. Jamen, skal vi ikke sige tak til Lars? Jeg synes, vi skal, fordi jeg har noget til jer. Du har noget til os? Ja. Jamen Lars, ved du hvad, så vil vi skynde os. Nu skal vi drikke, så vil vi stoppe. Så vil vi skynde os videre, og så sige tak til dig, Lars. Kan du have det rigtig godt? I lige måde, kære venner. Og kære familie, vi ser dine børn på Facebook. Oha, jamen I ser det hele, altså sikkert dog, så dog. Jamen i lige måde, Bent, og alle sammen. Lige måde, Lars. God weekend. Tak. Hej. God fredag. Hej. Det var Lars Madsen. Det var herr Madsen. Det var det. Jeg var sød. Ja, ikke det? Jeg var sød. Super sød. Han er meget sød. Positiv. Meget positiv. Men det er jo også det, der kendetegner det her show. Vi er havnet lige midt i livsglæden.